Det er noget af en spændende kamp på lørdag, I har sat jer selv op til. Hvad bliver det for et opgør? Jeg tror, det bliver en meget svær kamp. Vi skal møde et godt C2-hold, der rykker ned, så jeg tror, det bliver en svær kamp. Hvem har mest nerver på i sådan en kamp? Jeg tænker klart, det er dem, fordi altså, det er en alt eller intet kamp for dem. Og vi har alt at vinde, og de har alt at tabe. Så jeg tænker, det er dem, der har nerver på. Hvordan skal kampen forløbe de 90 minutter, sådan at du vil være tilfreds med kampen, uanset at du fortæller? Jeg tænker, vi skal bare sørge for at lukke dem godt ned i starten, og så forhåbentlig jagte et resultat til slut, og så vinde kampen til sidst. Tak. Bud på sættet. 2-1 til os. God kamp. Tak.